Oliepriserne er steget rigtig meget siden i sommer, og det er de først og fremmest fordi, at Saudi-Arabien, en af verdens allerstørste olieproducenter, har valgt at skære deres produktion. Det har Saudi-Arabien gjort for at få balanceret deres statsbudgetter. De er i gang med en hel masse store projekter, de er ved at bygge deres egen udgave af Dubai, og hvis der skal være penge til alle de projekter, så skal olieprisen være højere, end den har været hidtil. Det er Saudi-Araberne altså lykkedes med, og derfor ser vi højere oliepriser lige nu. Det skaber altid spændinger globalt, når olieprisen stiger. Lande som før nævnte Saudi-Arabien og Rusland er rigtig glade for højere oliepriser, fordi de sælger olie og dermed kan sælge det til en højere pris. Men samtidig er der lande som Kina og først og fremmest USA, hvor det gør rigtig ondt på deres produktion, og den helt almindelige forbrug af olieprisen er høj. Derfor har vi for eksempel set USA åbne op for deres strategiske olielager i et forsøg på at balancere udbud og efterspørgsel på det globale marked. Og det vil vi fortsat se. Vi ved ikke præcist, om Kina har gjort det samme, eller i hvilket omfang, men det er helt sikkert noget, vi kommer til at se over de kommende kvartaler, for det gør også rigtig ondt på den kinesiske økonomi. Vi ser typisk, at højere oliepriser rammer prisen på benzin og diesel ud på den enkelte tank i løbet af ganske få uger. Det så vi for eksempel i sommeren 2022. Vi har ikke set så vilde prisstigninger endnu. Prisen er steget fra omkring de her 14 til 15 kroner per liter til op omkring 16. Men vi tror faktisk, at vi allerede her i løbet af 4. kvartal kommer til at se priserne komme op og i nærheden af de her 20 kroner per liter benzin igen, som vi også så tilbage i sommeren 2022. Der er 3 betydninger for den grønne omstilling, når oliepriserne stiger. Først og fremmest så ser vi ofte, at bilisterne sænker lidt af topfarten på nogle strækninger, simpelthen fordi, at når vi ligger og kører 120, 30 eller sågar 140 km i timen, så er det der, vi brænder allermest brændstof af. Så den adfærdsændring ser vi ofte relativt hurtigt. På lidt længere sigt så vil stigende oliepriser, især hvis de kommer op i nærheden af $100 per tønde, betyde, at der er en masse spadestiksklare grønne projekter, der vil blive sat i gang. Det kan være havvindsprojekter eller solcelleparker, som har en business case, der er bundet op på en rigtig høj oliepris, før at de giver mening rent økonomisk. De vil nu pludselig være rentable, og så vil der være rigtig mange regeringer, der sætter gang i de her projekter. På den anden side, så vil der også være en masse af de olieproducerende lande, der pludselig kan se en fidus i at bygge nye olieboreplatforme. Det ser vi faktisk allerede. Saudi-Arabien og Iran investerer rigtig meget i nye olieboreplatforme. I Nigeria er man rigtig godt i gang også. Så på den måde vil der både være en effekt i retning af grøn omstilling, men samtidig også øget olieproduktion. Som virksomhed, der er det helt store nøgleord elektrificering. Der er mange virksomheder, der har forsyningskæder eller produktionskæder, der er fuldstændig afhængige af olie, og den eneste måde at komme helt ud af det er altså at tænke i elektrificering, hvis man kan det. Der er nogle virksomheder, der også har mulighed for at bevæge sig fra olie over til gas, men gaspriserne ser vi altså også for os, at de kommer til at stige rigtig markant i resten af året og hen over den vinter, vi kommer ind i Europa. Det er dog endnu mere afhængigt af vind og vejr. Endelig, hvis man som virksomhed har frie midler at investere for, så kan man overveje at investere i olieraffinaderier i hele oliesektoren, som faktisk har været nogle af de aktier, der har klaret sig allerbedst her i andet halvår. Men det kræver nok lige, at du vender det med din ESG-afdeling først.